Vi har været nede hos pedellerne på skolen, hvor vi fik den her 3 meters lang vandslange, som vi så fyldte med 18 graders vand. Nu vil vi gerne se, hvor meget solen kan varme vores vand op. Hej og velkommen tilbage. Nu har vi fået lavet vores vandslange her, som der skal varme vores vand op. Så vi har vores pose her, hvor vi propper den ned i, fordi at den er sort og den tiltrækker varmen. Så kan vi hurtigere få varmet vores slange op. Sådan der. Så venter vi et kvarter på, at solen den er varmet op, og så kommer vi og tjekker til. Nu er vi nået til der, hvor vi vil se, hvor meget vandet er steget med. Så vi tager den her ud. Så skal jeg få lov. Ja. Sætter den i. Og så venter vi 10 minutters tid. I ventetid. Ja, nu har vi ventet sådan cirka et kvarter på at se, om det ændrer sig. Men det danske klima, det er ikke lige det bedste her om vinteren. Selvom solen skinner, så er det bare ikke varmt. Så den er faktisk faldet i temperatur. Den gik fra 18 til 10 grader. Så Baby.